Godt, så øh, hvorfor er vi her i dag? Det er jo sådan et godt spørgsmål. Hvorfor er det vigtigt at holde den her konference? Hvorfor synes vi, det var en god idé at holde konferencen? Øh, det er faktisk egentlig ikke vores idé. Øh, vi tog en runde til formændene for ungdomspartierne og hørte, hvad vi lige egentlig gerne have en konference om? Hvad kunne I godt tænke at få nogle oplæg om? Og så, videre. Og så fik vi det her indspark og så siger, hvordan laver vi egentlig politik, der er relevant for unge mennesker, når vi er borgerlige? Og øh, der er jo gode og, dårlige nyheder i den retning, man kan sige... Øh, det var et borgerligt parti, der blev det største parti blandt ungdom. Det var dejligt. Ikke? Men øh, der er også mange gange, når man er ude på gymnasiet, at de ikke nødvendigvis holder oplæg. De holder sådan små hundrede af om året. Så det er ikke nødvendigvis, at de forbinder os med at være ungdommelige. Så øh, vi har også nogle imageproblemer samtidig med det her. Og det er egentlig lidt sjovt, fordi øh, hvad, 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 hvad skal vi egentlig gøre, og hvad er det egentlig, vi er op imod? Og jeg prøvede at, at skrive lidt om det i det nyeste nummer af kritik. Jeg er desværre ikke på forsiden, det synes jeg er lidt irriterende. Jeg har lige præcis en Det er meget ungdomligt medie at skrive i overskriftet kritik. Ikke? Det mest konservative udgivelse i Danmark. Men, <laughs> men, der har jeg skrevet en, en artikel, der hedder Tribalismen tror den borgerlige orden og ungdommen. Og det er faktisk nogle af de argumenter, jeg vil komme med i dag. Det bliver selvfølgelig i en lidt, lidt kortere udgave, end jeg gør i artiklen. Men uh, I kan finde artiklen her eller på nettet, og så læse uh, læs mere om, hvad jeg gør. Men min pointe her er, at der på den anden side, på venstrefløjen, eksisterer en tribalistisk tilgang, en stammetilgang til politik, og den tror faktisk det borgerlige samfund, vi gerne vil have. Og den kommer til at gå rigtig meget ud af ungdommen, og det vil jeg prøve at argumentere for nu. Og jeg tror, at vores modspil skal være at insistere på en anden udgave, et mere borgerligt grundlæggende samfund, som ikke er bygget på gruppetilhørsforhold, men på den person, folk nogle gange er. Så lad mig prøve at køre argumentet for jer. Så øh, lad os for det første lige snakke lidt om, hvordan unge egentlig har det. Altså det er jo sådan en, en et dobbelt ting, fordi på den ene side, så har unge aldrig haft det så godt. Ungen har aldrig haft så mange materielle valg, som de har i dag. Altså så mange uddannelser, de kan tage, steder de kan bo, og alle sådan nogle ting. Mennesker, de kan forelske sig i, alt muligt. Øhm, så på den måde går det jo fantastisk. Nogle gange, når jeg er trist, så tænker jeg på sådan en lille faktum, som jeg synes er så smukt. Det er faktisk et stort faktum, men det er lige meget. Og det er, at der har aldrig boet så mange mennesker i verden, som der gør nu. Og der har aldrig været så få fattige. Det er jo fantastisk. Altså, det vil sige, at når der bor flere mennesker, så er der flere mennesker, man kan mødes med, man kan spille skak med, man kan forelske sig i, man kan lave virksomheder med osv. Og, og når der så ovenikød er så altså få af dem, der sulter, så er det da helt vidunderligt. Så umiddelbart burde vi jo alle være glade, og det er jo i høj grad markedet, der har skabt den her succes, og folk burde da bare klappe os på ryggen og sige mere af det. Men med alle de her valg og alle de her muligheder, så kan vi også bare konstatere, at mange unge har det svært. De lider psykisk. De har øh, svært ved at overskue livet, de har svært ved at overskue alle de her valg. De åbner Instagram, og så ser de folk, der lever, hvad der ligner perfekte liv, ikke? med alle de rigtige ting og så videre. Og så er det svært at tænke over, at de mennesker måske kun lever et perfekt liv i de øh, få sekunder, de tager billedet, resten af tiden spiser de måske havregrød. Hvem ved? Øhm, de er også på hele tiden. Dengang jeg gik i gymnasiet, der er en meget, meget stor del af min ungdom, det var at gå hjem og sove efter skole ikke? og være mig selv. Ikke? Og øh, unge mennesker i dag, de er hele tiden på og det er ligegyldigt, hvad det de er, altså, man er til det ene eller andet. Selv hvis man er sådan en introvert gamer-type, jamen, så sidder man og chatter, mens man spiller osv. Man er social hele tiden, og man føler sig udstillet hele tiden. Så selvom unge aldrig har haft det så godt, så har de det også øh, svært med at have det godt. Og det er jo en svær udfordring. Det er en udfordring, vi skal acceptere. Jeg tror, at ældre borgere har en tendens til at sidde og sige, øh, luk munden og tage dig sammen, når de hører den slags bekymringer. Det tror jeg ikke, man vender unge stemmer på. Jeg tror, vi skal anerkende, at det her det er en reel udfordring og, og, og en livssituation, som som med al respekt, øh, folk fra 40 op, jeg er selv lige blevet 40, så jeg tager lige mig selv med, ikke har samme forståelse for. Øhm, så det er ligesom noget af baggrunden her. Så hvad, hvad står vi så over for? Jamen, der er, står vi over for faktisk en form for generationsteori. Måske. Øhm, det er meget vigtigt for mig at understrege her, vi står ikke over for et økonomisk generationsteori som sådan. Altså, øh, øh, en 30-årig i dag har markant højere købekraft, end deres forældre havde, da de var 30. Men hvis der muligvis over for et politisk generationsteori, og det er en af mine pointer. Fordi den her søde dame her, som nu er blevet kriminel her i det her telefon, hun har alle fordelene i et omfordelingsdemokrati demokrati som Danmark. Fordi at øh, vi er kodet til at synes, at hun er rar. Det, vi, går ud, vi går ud fra gamle mennesker er gode og rare, og der er det er der også mange af dem, der er. Men det går vi ud fra, og det er jo kulturelt sammen med, at hvis vi går tilbage fra før, vi havde den her store vækstfremgang, og vi alle sammen blev rige og alle de her ting her. Jamen de få mennesker, der lykkedes at blive gamle, de var noget særligt, som var meget religiøse, og tænkte man, at de var udvalgt af Gud. Men selv hvis man ikke var det, så var de i hvert fald bære af meget viden og kultur, og var, havde et nærmest naturligt krav på respekt. Det er ikke noget særligt at blive gammel i dag. Det bliver vi nødt til at gøre op med. Der er det ikke. De fleste mennesker bliver gamle i dag. Det er dejligt. Og det er ikke deres egen skyld. Det er fordi, vi har haft den her markedsfremgang. De fleste mennesker bliver gamle i dag. Det er ikke noget særligt at blive gammel i dag. Men vi har stadigvæk den her naturlige vældighed blandt vælgermassen. Så har de en anden fordel også. De er velorganiseret. Ældresagen er godt nok en god organisation. De er velorganiseret. Så de er vel i det, og de er velorganiseret. Og så vil de næsten alle sammen det samme. Så det er ligesom den ene gruppe af det politiske spektrum. Overfor det står der så de unge mennesker. De unge mennesker er intet af de ting. Ikke? Unge mennesker er ikke særlig velorganiseret. De er faktisk heller ikke særlig vældige. De fleste mennesker er ikke så glade for unge mennesker i dag. Særligt ikke for tiden, og det er også lidt sjovt. Da jeg gik i gymnasiet, der snakkede man meget om, at unge mennesker var, var fremtidens råstof og sådan noget. Det stod der på plakater og sådan nogle ting i gymnasiet, det var lidt mærkeligt. Men det gjorde der. Det er der ikke nogen, der taler om i dag. Unge mennesker irriterende, de er til besvær og et problem og sådan noget. Til trods for, at unge mennesker aldrig har opført sig så godt, som de gør i dag. Aldrig nogensinde. De passer af skole, de øh, tager jobs, de øh, hvad det tager mindre narko, drikker mindre, senere debut, mindre kriminelle, ligegyldigt hvad man måler der. De har aldrig opført sig bedre. Og alligevel så lever vi sådan en mærkelig anti-ungdomstid, som er lidt underlig. Så de er altså heller ikke særlig vel i det. De er dårligt organiseret, de er ikke særlig vel i det. Og per definition ved de noget forskelligt. Unge mennesker vil jo noget forskelligt. Nogle mennesker vil være revisere, nogle vil være automekanikere, nogle vil være forfattere og alle mulige ting. De er meget mere forskellige end ældre mennesker. Og så taber man i et omfordelingsdemokrati. For det, der skal til for at få indflydelse i et omfordelingsdemokrati, det er, at man er en særinteresse, som er velorganiseret og vel Så unge har altså mange ting imod sig lige nu. overfor det står der en gruppe, som har en masse af fordele. Så en lille del af min pointe i min artikel er, at vi som borgerlige skal lade være med at have den her naturlige respekt for... For, øh, for ældre mennesker, og vi skal i hvert fald helt sikkert ikke have en naturlig foragt for unge mennesker. Fordi jeg tror, at den her vælgergruppe er meget tiltalende for venstrefløjen. Det vil jeg prøve at argumentere lidt for. Fordi, øh, hende, hun hedder Mette Frederiksen, hun kender jeg godt. Ham den ældre mand, han hedder Mises, han er en økonom. Mises han har skrevet mange dygtige ting, men en af de ting, han skriver og faktisk bruger overraskende lang tid på i hans hovedværk, Human Action, det er, at noget af det, der kendetegner venstrefløjen, eller omfordelingsfløjen, det er, at de altid skal definere samfundet i grupper. Og det er ikke sådan nogle grupper, der nødvendigvis er nødvendigvis bygget på så meget faktuelt og objektivt. Ikke? Altså arbejderklassen. Var Lening en del af arbejderklassen? Nej, ikke objektivt, vel? Man var ligesom en af vennerne, og så kunne man godt tage med. Ikke? Men de skal have nogle grupper, de kan spille ud mod den andet. Venstrefløjen syn på samfundet er gruppers kamp mod grupper. Det er ikke det borgerlige syn på det, men det er Venstrefløjens syn på det. Og Mette Frederiksen her, jamen altså i gamle dage var det et arbejderparti, ikke? eller så blev det et folkeparti. Så prøvede de noget her øh, med land og by, ikke? hvis I kan huske den. Det var ikke særlig klogt. Det var dog dårlige grupper at spille ud mod hinanden, fordi de er nok lidt kunstige. Ikke? Altså man kan jo godt bo i øh, Magle, og være rigtig glad og stolt over, at der findes en, et kulturliv i København, og være lige så glad og stolt over, at det ikke findes i Ikke? Man behøver jo ikke have den her konflikt over for hinanden. Så det var faktisk en dårlig konflikt, og det fik de også læstet de tæsk på i valget, i kommunalvalget, eller at mærke ikke det seneste valg i kommunalvalget. Så de leder efter en ny gruppe, en ny gruppe, så man kan uh, spille resten af gruppen ud mod. Og det tror jeg desværre er ungdommen. Det tror jeg, der er flere grunde. Man kan sige, inden jeg siger, hvorfor jeg tror, at det er sådan, så kan vi prøve at se på, hvorfor nogle politikforslag, der kommer fra Socialdemokratiet, de er jo ekstremt ungdomlige. Omfordeling af tvangsomfordeling til gymnasier. Unge mennesker skal lige pludselig stå til være løsningen på et problem, de ikke selv har der skabt. De skal stå til regnskab for valg, deres forældre har taget. Forslag om, at man, hvis man er født, hvordan var det, hvis man er født efter 2010, så måtte man aldrig ryge. Okay, så det vil sige, at hvis dine forældre har været liderlige lidt hurtigere, så kan du godt ryge, ellers må du ikke. Det er altså et rimelig antiborgerligt synspunkt. Og bare det at tænke den slags tanker er interessant. Hvorfor gør de det? Og det tror jeg, de gør på grund af den her gode gamle corona, ikke? covid. Fordi hvad var det, vi, hvad var det egentlig, covid var for noget? I starten vidste vi ikke så meget om, hvad det var for noget, og det skal jeg ikke dømme for meget om, hvad man håndterede det der. Men det blev relativt hurtigt klar over, at det her var en sygdom, som var særlig farlig for ældre mennesker, og en sygdom, som var farlig for nogle bestemte risikogrupper. Det ville ikke have været svært at indrette samfundet, hvor vi havde taget hensyn til dem. Det havde ikke været gratis, men det havde været billigere end det, vi gjorde, og det havde ikke været svært. Man kunne have tilbudt fuld lønkompensation til ansatte over 60 år. Man kunne have sagt, at der var bestemte dage, hvor at, uh, kun de måtte handle os nogle ting. Det ville stadigvæk have været indgreb i vores frihed, men det ville dog trods alt have været mindre. Så vi har altså en gruppe, der har et stort problem. Hvem betalte størstedelen af prisen for at løse det problem? Det gjorde unge mennesker. Det var unge mennesker, som gik glip af fester og formative begivenheder i deres liv, fordi at samfundet var lukket ned til fordel for en gruppe, som ikke var dem. Det er unge mennesker, hvis uddannelse led under det, og den har lidt under det. Det har vi slet ikke begyndt at forstå endnu, hvor meget den er lidt under det. Men jeg kan se det lige nu, og jeg snakker som sagt, holder de har masser af gymnasieforedrag hver eneste år, og alle gymnasielærer siger det til mig. De snakker jo særligt noget om, at unge har, haft, har ikke fået lært at behovsudsætte. Et helt konkret eksempel, så før i tiden, så der var sgu ikke nogen, der gik på toilettet, men var når man er på eksklusionstur. Nu er der masser, der gør det. De løber ind ad hele tiden. Og, og det siger de her der til mig, det gør de også i timerne osv. Er det et stort problem, at man går på toilettet, og man har lyst? Nej, det er det ikke. Men det er et meget stort problem, hvis man ikke lærer behovsudsatte. Fordi det er en af de vigtigste adfærd, man kan have, hvis man vil have succes i det her liv. Og en hel generation har nu lært, at eller har haft svært ved at lære at gøre det rigtigt. Så vi har slet ikke begyndt at se effekterne af det her. Vi har slet ikke begyndt at se effekterne af de mennesker, som ikke lige havde den uh, personlige uh, disciplin til at følge godt med sådan en online-undervisning, og derfor ikke lært nok. Vi slet ikke begyndt at se det. Så er der også uh, helt den økonomiske side af det. Nu, får, nu har vi inflation. Der kommer nok også nogle regninger og sådan nogle ting. Det er også primært, at unge mennesker komme til at betale det. Og hvis vi ender i en situation, hvor at vi får en eller anden form for permanent vækst i uh, tilbagegang på grund af kronerhåndteringen, det er for tidligt at sige endnu, så er det også unge mennesker, som risikerer, fordi vækst er jo rente, at når de engang bliver 65 år, og der kommer en eller anden sygdom, som de skal hjælpe til, så er vi måske ikke noget at opfinde kuren til. Dem. Så unge mennesker har betalt en kæmpe pris for kronerhåndteringen, og de har bare fundet sig i det. De har fundet sig i det. Der var ingen oprør, der var ingenting. De fandt sig bare i det. De var næsten glade for det. Mange af dem efterspurgte det. Så her har vi altså en gruppe, som har betalt en kæmpe pris for hjælp hjælpe en anden gruppe, og bare fundet sig i det. Det har politikerne lagt mærke til. Det har de jo lagt mærke til, at her er altså nogen, man kan, man kan gå efter. Og øh, det er et stort problem, fordi det tror helt grundlæggende den borgerlige orden. For sådan ser borgerlig ikke samfundet. Borgerlig ser samfundet som værende lige ret og lige værd. Er du først med i gruppen, så er du lige rettet og lige værd. Og det er ikke bare noget, der handler om Danmark. Det er helt globalt set, ikke? hvis man er meget interesseret i det, kan man læse den her fantastiske bog omkring The Weirdest People. Ikke? Så det er altså faktisk et angreb på hele borgerlig fundament, hvis vi begynder at spille øh, for eksempel gamle ud mod unge, som jeg tror er det, der er foregået lige nu. Godt. Fordi dansk borgerlighed bygger faktisk, og nu, nu, her var vi globale for et øjeblik siden, der bygger vi, globalt bygger vi på universel lighed, universel værdighed. Alle er lige meget værd, alle har lige rettigheder. Lige om jeg kender dem eller ej. Danmark, der har vi taget lidt længere, fordi vi har en velfærdsstat osv., så, videre. så dansk borgerlighed bygger i høj grad på pareto-optimalitet. Den er aldrig perfekt, vel? Det ved vi godt. Men vi bygger på en idé om, at hvis vi skal have så meget omfordeling, så skal det være, fordi vi også en gang imellem er en del af den fest, der modtager noget. Så det med, at det ikke lige kan huske jeres optimalitet, eller måske aldrig har om det, det er også helt fint. Så lad os lige prøve at tage et eksempel på, hvad er, jeg mener her. Okay. Hvis nu vi forestiller os, at samfundet sætter nogle ressourcer af til fredagsslæg, og samfundet har nogle borgere, og de borgere har nogle personlige præferencer. Ikke? så kan vi tage de her to her, for eksempel. De er ikke helt unge endnu, de er stadig børn. Det er mine to af mine drenge, Ludvig og Konrad her. Ikke? De bliver unge lige om lidt. Jeg tror, Ludvig lidt opfatter sig som ung allerede, men han er trods alt kun otte. Så de skal have noget fredagslik, og samfundet sætte nogle ressourcer af. Og de ressourcer er det her tilfælde er en pose og en Twix. Og det, der er vigtigt med en Twix, det er, at den har to bar, så vi kan faktisk godt dele den. Ikke? Vi kan Godt give en, en halv Twix til hver, uden at skulle brække chokoladen i stykker. Nu er det sådan, at Ludvig, han har ingen præferencer, så det kan man bare gerne slik. Ikke? Conrad er mere specifik. Han er fuldstændig vild med chokolade. Godt. Pareto-optimal fordeling er altså, at vi giver triksen til Conrad, og vi indgår med lyd. Så er Conrad glad, og vi også glad. Så kan man have en ikke pareto optimal løsning. Det kunne være, at det kræver, at alle skal have den samme. Hvilket vil gøre Conrad ikke ked af det, uden at gøre Ludvig meget lykkeligere. Så det vil ikke være særligt pareto optimalt. Det her det er en borgerlig løsning. Det er en borgerlig løsning at sige, hvad kan vi gøre med de ressourcer, vi har i samfundet, der gør, at flest mulige mennesker bliver lykkelige, uden at andre mennesker bliver ulykkelige af det. Det er en borgerlig tankegang til fordelingspolitik. Det, her, det er sådan en mere venstreorienteret, traditionelt venstreorienteret løsning. Alle skal bare have det samme. Lighed, lighed, lighed. Ikke? Men det kan du godt argumentere for moralsk, det er mere lige, at de får det samme, og så er vi bare ligeglade med, hvem de er. Jeg tror, en del af borgerlig ungdomspolitik skal være at acceptere, at, hvad det hedder, at folk netop er forskellige. Det er noget af det, vi skal gå rigtig meget op i. Og så kan vi tage en rigtig slemme, slemme udgave, som jeg tror, det er den, vi ser ind i fra venstrefløjen lige nu. Og det er den tribalistiske løsning. Ikke? Det er, at far spiser alt slikket, og så sender han de to ud på en avisrot, Ikke? Det er et samfund, der ikke mange unge mennesker har lyst til at bo i. Men det er det samfund, vi risikerer at lave lige nu. Så jeg siger jeg, at de ældre mennesker skal have rigtig mange ting, og unge mennesker skal betale for det. Men hvorfor skulle de dog give det? Helt grundlæggende. Hvorfor skulle de have lyst til det? Ikke? Så jeg tror at faktisk, at vi er ved at rykke forbi det svære. Den gamle distinktion mellem, er det individet, vi laver samfundet for, eller er det ligheden, vi laver samfundet for, til nu en helt anden distinktion, der handler om, hvad det hedder helt grundlæggende, at folk har lige ret og lige værd til deres eget liv. Og det tror jeg er problematisk i et samfund som Danmark, fordi øh, unge mennesker har hver især den fordel, at de kan flytte. Så hvad er vejen frem, og den gode nyhed alligevel? Jeg vil slutte af her nu, så vi kan tage et spørgsmål eller to. Den gode nyhed er jo, at ungdommen er bred. Og der er ikke nogen tvivl om, hvis vi ser på folkeslingsvalget, at borgerligheden også er bred. Der har jeg mange, der kalder sig borgerlige i det her land. Så der er altså masser af plads til både politisk samfund og differenciering. Det tror jeg er vigtigt. Ikke? Man kan sagtens lave en meget konservativ ungdomspolitik, og man kan lave en meget liberal ungdomspolitik, og man kan lave ting midt imellem. Og jeg tror godt, man kan blive enige om nogle grundlæggende principper, som gør, at partierne stadigvæk kan differenciere sig og konkurrere med hinanden, men at man stadigvæk er enige om, at man gerne vil lave et samfund, som ungdommen kan se sig selv i og har lyst til at bidrage til. Og det her, det er ikke revolutionært, det er sådan set det, Danmark er. jeg blev lidt inspireret, der skal det her, af frihedsstøtten, som jeg tit kigger på. Jeg elsker frihedsstøtten. Og jeg ved godt, at frihedsstøtten ikke handler så meget om frihed. Det handler om, at så fik vi, en, så fik vi den her, her trade-off med, med en værnepligt i stedet for stavnsbånd. Det var trods alt bedre end stavnsbånd. Men frihedsstøttens tekst er faktisk rigtig godt at huske på, hvis man gerne vil lave borgerlig politik. Et retfærdigt styre, der giver borgeren frihed, kan forvente, at borgeren vil være tro mod sit fædreland, arbejde til gavn for medborgeren, med ansporet til flid, en flid, der vil give landet velstand, og at borgerne er villige til at forsvare sit fædreland. Husk på, at det her citat starter med frihed. Det er det, der er det vigtige. Og så derefter kan vi forvente, at folk gerne vil være med til den fest og den omfordeling, som man kan ønske eller ikke ønske politisk. Men hvis vi starter den anden vej rundt og sidder og siger, at en gruppe skal slave for den anden, så tror jeg ikke, at det bliver et særligt ret samfund at være i. Tusind tak.